Jeg hedder Anders Stahlschmidt, og jeg træner folk i at tale, og jeg vil give dig et tip fra min bog, Lyt, mens du taler. Tippet handler om følelser. Hvordan udtrykker man følelser med sit kropssprog på en måde, så det virker ægte? Problemet er, hvis vi har stået derhjemme foran spejlet og øvet en øvelse. Det kunne være, at jeg for eksempel ville sige til jer, jeg er glad for, at I er kommet her i dag. Og det vil jeg gøre med den her bevægelse, sådan der. Det kunne lyde sådan her. Hvor er jeg glad for, at I er kommet her i dag? Der er et eller andet galt, ikke? Hvor er jeg glad for, at I er kommet her i dag? Det virker ikke ægte. Grunden til, at det ikke virker ægte, det er, at rækkefølgen er forkert. Hvis vi lægger mærke til folk, der taler uden at have planlagt det, som bare udtrykker følelserne helt naturligt med deres kropssprog, så er der en ganske bestemt rækkefølge, og den er sådan her. Først kommer følelsen af taknemmelighed, for eksempel. Så kommer følelsen ud i kroppen og bliver til en bevægelse. Og først derefter kommer ordene. Derfor skal det se sådan her ud. Hvor er jeg glad for, at I er kommet her i dag. Du kan godt mærke det. Hvor er jeg glad for, at I er kommet her i dag. Det samme, hvis man er vred. Det nytter ikke noget at gøre sådan her. Jeg er virkelig vred. Det virker ikke ægte. Følelsen kommer først, så kommer bevægelsen med hånden, og så kommer ordene. Derfor skal det se sådan her ud. Jeg er virkelig vred. På den måde behøver man heller ikke at råbe og skrige. Man kan simpelthen se det på hele bevægelsen, at den her person er virkelig vred. Men bliver det ikke lige lovligt teknisk? Altså, men hvis man skal stå der og være ægte? Jo. Derfor er teknikken i virkeligheden også meget enkel. Du skal bare give dig selv lov til at mærke, hvordan du har det, når du tænker på den der følelse. Og så lad ordene komme af sig selv. Altså lyt også til følelserne, mens du taler. Hvis du tør det.